Ja, kom bare. Gå ud af! Pas på, Jan. Pas på, Jan. Pas på, pas på. Find ud af. Pas ud af. Gør det, Lukas. Kom med, Vilas! Kom med, Vilas! Kom igen! Det skal ikke passe. Vent ikke passe. Godt. Er det godt? Op igen, stille og roligt. Og hjælp hinanden. Hjælp hinanden. Det er godt, det der, Vilas. Hjælp hinanden. Og igen. Fint spillet. Ja, fint spillet. God tålmodighed. Du har en kom fart. Godt, ja, Simon. Kom lige til sidste. Kom til sidste 30. Kom med hænderne. Kom. Slå mig lige af. Ja. Venstre modsat. Venstre modsat. Kom nu igen. Kom igen. Kom igen. Vilas. Nu er Carsten. Kom. Det, der er vigtigt her i dag, det I skal lære det her, det er, vores forsvar, det står enormt godt. Og derfor er det vigtigt, at selvom man laver nogle fejl, hvor man kommer til at lave skridt eller noget, så er det vigtigt. Fordi dernede, det er halvdelen af kampen. Og den indsats, I laver dernede, den er simpelthen til UG, kryds og slang, UG, kryds og slang, UG, kryds og slang. Så skider med, at man laver noget skidt op i den anden. Det kommer igen. Og Simon, det er simpelthen så flot, at du efter at have tabt den 2 gange, lige laver løbskud og til at lave den mange gange. Det er fandme klasse. Og derfor er det vigtigt, at vi bevarer roen. Så skal tingene nok komme. Fantastisk kontraspil i dag. Helt vildt. Virkelig god indsats. I går for stolte af jer selv. Der er flødeboller ude i omklædningsrummet.